alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave sådan en, hvor jeg viser mine medaljer. Det er egentlig ret simpelt, og jeg tror jeg har 23. Ja, 23. Og det er ikke fordi det er specielt mange, men jeg har i hvert fald 23. Og så har jeg sådan en falsk en. Og så har jeg sådan 2 for få, du ved dem der. Ja, dem når man graver op, så finder man det der guld nede, ja. Da jeg var lille, og så har jeg en pokal. Så lad os se en komme igen. Jeg har en 2 fra noget handicap. Det var det, da vi vandt. Det tror jeg, det var 2014. Det var den her. Og så har jeg en, hvor vi fik bronze på en 3. plads. Og det var i år. Ja. Jysk Bank. Det var bare den her. Ja, det er bare i 2013. Jeg ved ikke lige, hvordan det fungerer. Nå. Men så, og det her det er både for fodbold og håndbold. Ja, fodbold og håndbold. Så fik vi en 3. plads. Jeg ved faktisk ikke, hvornår det var. Det var i indendørs fodbold, tror jeg, vi fik den her. Ja. Det var i indendørs fodbold. Og så kom vi på en 2. plads. I Thisted FC Inter. Står der her bagved. Ja. Og så har vi faktisk en mere. Det er faktisk den helt samme. Thisted FC Inter. Ja, og der kom vi også på en 2. plads. Og så er der en, hvor vi kom på en 1. plads. Jeg ved faktisk ikke, hvornår det var, men det var i hvert fald en 1. plads. Men det er i hvert fald i fodbold. Og vi gemmer lige den gode til sidst. Så har jeg en håndbold, der vil komme på 1. plads. Det er sådan en her, det er U10-cup, står der. 10-cup, ja. Så har jeg sådan 4 sådan nogle her. Sådan nogle man får hver år, når man går til fodbold. Ja, det er bare sådan nogle DBU nu. Ja. Dem har jeg i hvert fald. Og så har jeg... Undskyld, det larmer lidt, men det her det er mandag. Medaljer. Her der kommer vi fra... Jeg ved ikke, om det er en 1. plads. Jeg tror, det er en 1. plads. Altså, den er sådan en bronze udenpå. Og så sådan guld indeni. Så det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald håndbold. Det er det, jeg ved. Så kommer vi på en 1. plads i indendørs. Og så er det en 2016. Det er den her i Morsø påskestævne. Ja, og vi kommer på en 2. plads. Ja, det står der sådan her. En plads. Ja. Som på bunden der. Og så er der sådan en her. Så jeg tror faktisk, det der var en bronze. Fordi her er det sådan en sølv udenom, og der er stadig guld herinde. Så jeg tror, det her er en 2. plads, og så er det en 3. plads, den der før. Det er i hvert fald det, jeg tror. Jeg har så fået min mors i påskestævne 2016. Den er jeg så. Fordi hun er træner for mig i håndbold. Ja. Så er der en håndbold en. Ja, hvor fik en 1. plads. Og så har jeg en total håndbold Nordvest. Okay, det er lang tid siden, vi spillede total håndbold. Men ja, der tror jeg, vi fik en bronze. Yes. Så har jeg sådan en her igen. Og der fik vi en 2. plads. Den er i hvert fald sølv. Så er der sådan en 2016. Det var i Løgstør. Der fik vi en sådan en her. Det var til indendørs cup. Løgstør. Og det er ikke fordi vi fik en 2. plads. Jeg tror vi fik en sidste plads i indendørs. Så vi synes ikke vi havde fortjent den. Så ja, nu har jeg den. Ja.
Så er der også sådan en, hvor vi vandt Vildbjerg Cup 2013. Ja, det var min yndlingsvalg. Ja. Og så kommer der de her falske nogle. Så tager vi de her 2 for Forb. Ja, det er bare dem der, I ved fra Forb, ja. Og så er der en, sådan en her. Og det er fordi, at på min gamle skole, der har vi sådan noget idrætsdag, den sidste skoledag. Altså når man i sommerferien, ja, jeg tror ikke godt, hvad jeg mener. Så har vi altså sådan en kapløb, og så er der både drenge og piger, så er der 2. og 3. klasse, og så gik jeg 2. klasse, og så kom jeg først, eller jeg løb hurtigst, så ja. Og det sidste, det er den her pokal, og det er bare et eller andet kop, indendørs kop. Yes. Så var den her på bånd. Ja, men den her video blev mega lang, men jeg håber, I kunne lide den. Jeg skal give den en thumbs up og abonnere på kanalen. Og så vil jeg gerne sige, at vi ses forhåbentlig med næste video. Hej hej!